Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen i Sofaskolen til en helt, helt særlig dag, hvor jeg altså har startet med at tænde de 8 lys, og måske har du allerede en idé om, hvorfor at jeg har gjort det. Vi har matematik i Sofaskolen, og hvis du plejer at se med, så kan du godt mærke, at alting er helt anderledes. Jeg hedder Josefine, og jeg er din lærer, og herover der er Aslak. Der står jeg, Aslak. Ja. Jeg er også jeres lærer. Jeg har cyklet ud i København og stillet mig nede ved Hovedbanegården, mellem Hovedbanegården, som I kan se der, og Tivoli herovre på den anden side. Altså, har det noget at gøre med det her fødselsdag, Aslak? Ja, altså, jeg synes, jeg skulle ud i byen og se, hvad der skete. Ja. Og der sker faktisk ikke så meget. Men jeg er også nysgerrig efter, hvad vi kan finde herinde i det her område mellem Tivoli og Hovedbanegården. Altså, der kunne handle om matematik og dagens emne. Ja, men Aslak, hvem er det, der har fødselsdag i dag? Er det dig? Ah, det er ikke mig. Og jeg har taget slips på i dagens anledning, for det er jo vores dronning, Margrethe den anden, der fylder 80 år. Det er jo ikke bare fødselsdag, det er en rund fødselsdag. Og mens du suser rundt ude i byen, Aslak, så vil jeg lige lave morgenrunde med eleverne og tjekke dem ind. Og så kommer jeg lige tilbage til dig, for jeg har brug for din hjælp senere. Okay, jamen det glæder jeg mig til. Jeg bliver bare herinde. Det er godt. Perfekt. Så vi skal altså lige høre med dig, der er kommet i skole, hvilken klasse du går i. Og hvis du ikke kender det her program, så går du ind på Menti, og så taster du koden ind, der står heroppe, 2980 83, og så kan du svare, hvilken klasse du går i. Og I plejer at fordele jer ret meget, og så plejer der også at være nogle forældre eller nogle lærere, der sidder og ser med. Mit humør, det er ret højt, fordi at det er fødselsdag, og da jeg cyklede afsted i morges, så var der faktisk flag på busserne. Og måske er dit humør sådan lidt morgentræt, eller måske er det helt i top. Måske har du selv fødselsdag i dag, og så kunne jeg forestille mig, at dit humør var ret højt. Ja, vi har mange, der sådan er i mellemhumør i dag, og mange, der er glade. Det her det er din første time, så her fra 9 til 9.30, der er du med i Sofaskolen i matematiktimen. Vi har morgenrunde og intro, og så sker der det lige om lidt, at jeg skal have hjælp af Anton. Fordi i dag der er emnet flag og våbenskjold, og det skal vi lave noget matematik på, og du skal også i gang med at lave noget selv. Så får vi en til gæst, som kommer til at være med på Skype, og det er Mie. Hun er mega god til at tegne, og hun skal lige lære dig nogle tricks, fordi så kan du selv komme i gang. Så slutter vi af med dagens opgaver bagefter. Så hele din torsdag, den ser sådan ud, at du er sammen med os her den første halve time, så laver du selv opgaver, og så kommer du tilbage klokken 1, og så kigger vi på det, du har lavet, så vi viser nogle af jeres opgaver og giver lidt feedback og ros til det. Og jeg ved ikke, om du selv har bestemt at komme i Sofaskolen, eller om der er nogle andre, der har bestemt det for dig. Måske det er din lærer, der har sagt, du skal i Sofaskolen og lave opgaverne. Måske skal du faktisk også aflevere opgaverne til din lærer. Og måske så ved du faktisk ikke, hvem der har bestemt, at du er her i Sofaskolen. Måske har du bare tændt, og så var der tilfældigvis Sofaskole. Der er faktisk over 80 af jer, der selv har valgt at være her. Det er jo dejligt. Jeg håber, at jer, der er blevet tvunget til at være her, godt kan lide at være her. I dag er det jo fødselsdag, og det er dronningens 80-års fødselsdag, og derfor så har jeg taget 8 lys med, sådan så at hver lys kan repræsentere 10 år. Og når der er fødselsdag, så skal det jo fejres, og det kan man gøre på vildt mange forskellige måder. Hvordan synes du, jeg har lige et spørgsmål inden. Hvordan har du det egentlig med dronningens fødselsdag? Synes du, det er en festlig dag? Måske plejer du at markere den, eller måske er du faktisk slet ikke optaget. Måske vidste du slet ikke, at det var dronningens fødselsdag i dag. Det er lidt forskelligt. Der er nogle af jer, der måske plejer at være inde og vinke eller flage, eller der er måske nogle af jer, der skal se noget i fjernsynet, der markerer dronningens fødselsdag. Hun har jo også været nødt til at aflyse mange arrangementer i den her tid. Så vi må fejre det her i Sofaskolen og derhjemme. Men hvordan skal man fejre en fødselsdag? Det vil jeg gerne vide. Hvad skal der være til sådan en fødselsdagsfejring? Skal der være flag? Jeg ved, at det er faktisk en ret stor dansk ting, det der med at have fødselsdagsflag. Jeg har ikke været til mange fødselsdage uden flag, og vi har også flag herinde. Og så har vi et fødselsdagstog.
Det er der måske nogle af jer, der også er vant til at have. Så kan man sætte et lys på for hvert år. Når man er 5 år, så er det jo nemt at have 5 lys på. Når man bliver 80, så er man lige nødt til at have lidt flere. Og der er også nogle af jer, der synes, der skal være konfetti. Og så har jeg jo spurgt om noget mærkeligt. Skal der være våbenskjold til en fødselsdag? Og det skal der måske, når man er dronningen. Jeg har en gæst til jer, som ved lidt mere om det der om flag og våbenskjold. Så Anton, velkommen til. Hej, godmorgen. Og vi vinker jo sådan her på afstand, og du spritter af. Det er jo derfor, vi kan stå her i studiet. Det er jo fordi, at vi sørger for at holde afstand og spritte af. Velkommen til. Tak. Jeg har skrevet her på sliden bag mig, at du er vexillolog. Altså, det kan I lige prøve at sige derude. Vexillolog. Siger jeg det rigtigt? Ja, ja. Og det havde jeg jo aldrig hørt det ord før i går. Og jeg synes, vi skal høre, om eleverne har en idé om, hvad det er, en vexillolog laver, eller hvad det er. Og I kan satse 100 point, så hvis du er lidt i tvivl, så kan du satse 50 point på 2 af svarene. Eller hvis du er helt sikker på, hvad det er, så kan du bare satse 100 point på det hele. Og de gætter løs derude. Ja. Altså, de gætter på, at du ved noget om flag. Ja. Er det rigtigt? Jeg er ikke en, der synger fødselsdagssange. Det kunne være, du gør det måske er rigtigt, til fødselsdag. Det er rigtigt. En vexillolog, det er en, der ved noget om flag. Ja. Det er et mærkeligt navn. Ja. Men altså, det er også lidt okay, at man må have lov til at hedde noget lidt mærkeligt, ikke? Jo. Og jeg tænker, at sådan en dag som i dag, der kommer det her flag til at være nogle steder. Ja. Ja. Specifikt et bestemt sted kommer det her flag til at være. Ja. Hvor kommer man til at kunne se det flag hen? Der, hvor dronningen bor, flager man altid med det her flag. Det hedder kongeflaget. Ja. Eller det er faktisk dronningens flag. Ja. Og det er, som alle kan se, det er et Dannebrog. Ja. Men så er der lige lavet nogle ændringer på det. Og det er dronningens flag. Ja, altså det synes jeg er rigtig flot. Så jeg kunne godt tænke mig at fejre dronningen med det her flag. Altså hejse. Jeg har en lille kolonihave med en flagstang i. Så tænker jeg, så kunne jeg også fejre hende med det her flag i dag. Og det kunne også være, at nogle af eleverne havde lyst til det, så vi kan jo lige høre, om eleverne tænker, at de også kunne fejre hende med det her flag. Der er mange, der tænker, at det må man godt på dronningens fødselsdag. Må man det? Nej. Nej? Det er kun dronningen, der må det. Så det er altså rigtigt det der med nej, der er Josefine. Okay, så jeg må ikke flage med det. Ja. altså, er der nogen, der sådan... Altså, må hun kun flage med det? Ja, det er simpelthen dronningens personlige flag. Okay. Og, så man kan ikke købe det i butikkerne? Nej, man kan ikke købe det i butikkerne. Og det er også okay at have sit eget flag, synes jeg. Det er så hendes. Ja. Og hvis nogen af jer vil have jeres eget flag, så må I selv lave det. Ja, okay. Mm. Altså, jeg har jo kigget lidt på det her flag. Det er jo ret specielt, fordi der er jo et mærke på det, som, altså, det er der jo ikke på de fleste flag. Det er mærket, jeg lige har zoomet lidt ind på. Altså, kan du sige noget om, hvad er der på det der mærke? Ja, det er jo derfor, man kan se, at det er dronningens flag, fordi det er faktisk dronningens mærke. Det er dronningens våbenskjold. Mm. Det hedder det store rigsvåben. Mm. Der er sådan et skjold i midten. Det er sådan lidt kantet for oven og lidt buet og spidst for neden, så det er våbenskjoldet. Mm. Men så er der også alt muligt andet pynt, der hører med, ikke? Der er rigtig meget, man kan se. På det. Ja. Altså, jeg har fået øje på en isbjørn. Du kan prøve derude og se, hvad du egentlig kan få øje på. Måske kan du også gætte på, hvorfor det er der. Altså, ved du, hvad noget af det er? Ja. Kan du nævne en af tingene? Altså, isbjørnen, det er noget med Grønland. Ja. Og ved siden af er der en vædder med gyldne horn. Det er Færøerne. Okay. De tre løver og med de 9 hjerter, det betyder Danmark. Okay. Og så er der også et kors i midten, altså hvidt med røde striber, og det er jo et Dannebrog-kors. Ja. Altså, jeg spørger lige vores kameramand ude bagved, om Aslak, han er derude, fordi jeg kunne godt tænke mig at høre... Om Aslak, altså er der nogen flag ude i byen? Der er masser af Dannebrogsflag, og som I kan se lige bag ved mig, så er flager Tivoli også. Ja. Og lidt længere ned ad gaden her, der er der også hejst et flag. Ja. Og jamen, der er faktisk også nogle våbenskjold lige bag mig, men det kan være, at vi kan få Anton til at guide mig lidt, så kan jeg også vende kameraet, så man bedre kan se, så det ikke kun er mig, der er i front, og så... måske kigge op på de der våbenskjold, men det må I fortælle mig, hvad jeg skal gøre herude. Ja, altså kan jeg finde våbenskjold derude? Ja, det kan du godt. Du har allerede fundet nogen, Aslak. Hvis du kigger op på,
på facaden der på Hovedbanegården, så kan du se nogle våbenskjolde. De er også sådan lidt spidse for neden. De er i billedet lige nu. Og det er, altså våbenskjolde for nogle byer i Danmark, som man kan køre til med toget. Det er ret smart, synes jeg. Hvis du kigger der rundt, så kan det være, at du kan se nogle busser med flag på. Og det er jo sådan en tradition, vi har i Danmark, at der er flag på busserne, når dronningen har fødselsdag. Kom der lige en bus forbi der? Det var lidt modlys. Ja, og hvis du nu tager din cykel og cykler lidt ned af cykelstien forbi busterminalen, så kommer du ned til det sted, hvor dronning Margrethe, hun går ind i Hovedbanegården, når hun skal ud og køre med toget. Har hun sin egen indgang til Hovedbanegården? Ja, dronningen har sin egen indgang til Hovedbanegården. Og hun har sin egen togvogn, som hun kan bruge, når hun skal køre med toget. Man kunne godt forestille sig, at dronningens mærke var på den togvogn, ikke? Lige præcis. Du gætter fuldstændig rigtigt. Dronningens våbenskjold er selvfølgelig på togvognen. Ja. Og så er det faktisk også sådan, at når Aslak kommer ned til den der dør dernede, og så er der sådan en lille tårn, og der er simpelthen Danmarks rigsvåben. Og det var det, jeg forklarede før. Ja. 3 blå løver, 9 røde hjerter på et skjold af guld. Det er simpelthen et symbol på Danmark. Det er Danmarks rigsvåben. Jeg har imens... Er det her, dronningen går ind? Ja, det er nemlig den dør. Det er dronningens dør. Og det er kun hende, der går igennem den der dør. Fantastisk. Så hvis der er nogen af jer derude, der bor i København og kommer forbi Hovedbanegården, så kan det være, I kan lægge mærke til, at ved siden af indgangen over for Tivoli, tror jeg, vi er. Er det ikke rigtigt, Aslak? Det er over for busserne. Ja, over for busserne Tivoli. Der er der sådan en hemmelig dør. Nu er den så ikke hemmelig længere, og nu har jeg sådan en selfie-loop der, hvor dronningen går ind. Ja. Det kan jeg godt lide. Fantastisk. Jeg går lidt længere ned ad gaden, og ellers så tager jeg bare hjem, når I siger, at vi ikke skal se mere herudefra. Tak, Aslak. Jeg tænker, vi vender tilbage her, fordi vi skal nå en masse ting herinde i studiet. Så jeg håber, at vi ses, hvis du kan finde hjem. Jeg skynder mig hjem. Kan du finde hjem? Jeg skynder mig. Ja, det er godt. Jeg har spurgt eleverne, om de ved, hvad en symmetriakse er. Og det er der mange, der ved, og der er også mange, der måske ved det. Altså, ved du, hvorfor jeg har spurgt eleverne om det? Jamen, det er jo fordi, at når man laver flag og våbenskjold, så er det meget ofte, man bruger symmetri. At tingene spejler sig over en akse, og at tingene er lige. Og jeg har for eksempel tegnet et omridset af et skjold her ved siden af mig. Og det er jo faktisk muligt at spejle den ene side i den anden over en symmetriakse. Ja. Så det er jo et eksempel på det. Så når noget er symmetrisk, så har det ligesom en linje i midten, hvor det er ens på hver side af, kan man sige. Hvis du nu skulle lave dit eget flag, hvis du nu skulle have sådan en flot flag, som dronningen har, hvad skulle der så være på dit flag? Altså på dronningens var der jo hjerter, og der dyr, og mennesker, og symboler, og var der måske også nogle blade eller nogle planter eller et eller andet? Det kan jeg ikke, og så var der sådan nogle guldkæder. Og guldkæder. Ja. Og der var også noget minkpels. Ja, ja, det hele hænger inde i et telt af hermelinspels. Ja. Ja. Og hvis vores elever derude, de skulle lave et flag, så er der mange, der synes, der skulle være mønstre på. Og der er mange, der synes, der skulle være noget med dyr. Det kunne også være noget med, jeg har skrevet noget med en computer og en telefon. Det kunne jo godt være, at der skulle være en Minecraft-figur. Ja, det kunne det faktisk flag, godt. Hvis man nu var rigtig der god. Findes ikke ret mange flag i verden, hvor der er computer og telefoner på. Nej. Så jeg synes faktisk, at nogle af jer skulle lave de første af dem. Ja. Og men må man egentlig lave, altså nu har vi lige hørt det der med, at jeg må ikke hænge dronningens flag op ude i min kolonihave, men må jeg lave mit eget flag og hænge op? Altså, må jeg godt lave et Minecraft-flag og hejse op i en flagstang? Ja, du må gerne lave et Minecraft-flag og hejse i en flagstang. Ja. Der er nogle regler om, hvad man må og ikke må og sådan noget. Og noget af det, man ikke må, det er, at man må ikke flage med andre landes flag i Danmark. Så det skal være det danske flag. Og så må man faktisk godt, så har man fået lov til at flage med de nordiske landes flag og EU-flaget, Færøerne og Grønland. Men man må ikke flage med for eksempel det amerikanske flag eller det tyske flag, eller det argentinske flag, eller det tyrkiske flag. Men man må gerne flage med sit eget flag. Det er der ikke noget forbud imod. Så hvis man har lavet sit eget flag, så må man godt bruge det. Okay. Og det er der også mange af eleverne, der ved, eller tror i hvert fald, man godt må. Se, vi har jo kigget på det her et par gange, eller du har i hvert fald nævnt det der med rigsvåbnet. Og jeg har fundet det på de der røde pas, altså
der mørke røde pas. Er det ikke rigtigt, at der er det der mærke på? Det er på forsiden af alle danske pas, der er rigsvåbnet. Okay. Ja. Og der er jo virkelig gang i meget symmetri. Det kan være, at du derude kan lægge mærke til, hvad der er ens på hver halvdel af det her mærke. Der er også noget, der ikke er symmetrisk, men som er flyttet. Ja. Ja. For eksempel er der jo tre løver, og løverne, de er jo sådan flyttet ned, og så er den nederste løve, den er blevet en lille smule mindre, fordi det er jo et våbenskjold, det skal passe til, og skjolde, de er jo ofte sådan lidt kantet for oven og runde eller spidse for neden. Mm. Og det er et kendemærke, altså det betyder simpelthen Danmark, og går vi langt tilbage i tiden, helt tilbage til middelalderen, for 700-800 år siden, så var det den måde, man kunne genkende, at kongen af Danmark kom ridende, for eksempel med rustning på. Fordi I kan nok regne ud, når man har en kæmpe stor rustning på, så opfandt ridderne, man kunne slet ikke se deres ansigter, så skulle man kunne se det på en anden måde. Og så havde de jo altid et skjold til at forsvare sig med. Så kunne de jo tegne deres mærke derpå, så kunne man se på lang afstand, at det var dem. Så det var sådan, det startede. Og det er altså noget, man har gjort i mange hundrede år. Og der er jo også mange byer og kommuner og, jeg vil også sige, firmaer. Altså, der er jo rigtig mange. Og fodboldklubber. Ja. Ja, tænk lige over det. Ja. Altså, Manchester United, FC Barcelona, Brøndby, de har alle sammen et våbenskjold. Mm. Så selvom de ikke skal i krig og ikke har våben, så har de det her mærke alligevel. Og der er over 100 af vores elever, der har lagt mærke til, at deres by har et byvåben. Altså, at byen har deres eget mærke. Og en af dine venner, Rico, han har, når han er rundt i Danmark, altså, hvad er det så, han gør? Jamen, han kan godt lide at stå ud af sin bil, hver gang han kører over en kommunegrænse. Ja. Og så går han ud og tager en kommuneselfie. Mm. Og det synes jeg simpelthen er så sjovt. Mm. Så kan han bevise inde på Facebook eller Instagram, og hvor han er, at han har simpelthen været i næsten alle danske kommuner med sit arbejde, fordi han har taget de der billeder. Jeg synes, det er lidt sjovt. Og jeg bliver jo misundelig nu, fordi jeg vil også gerne have et våbenskjold for sofaskolen. Så jeg tænker, at det her det er jo nogle af sofaskolens farver, som vi tit har på i jakkesæt. Og dem skal vi da bruge. Men. Ja, men når man tegner våbenskjold, så er der nogle regler, man skal holde sig til. Mm. Og inden for våbenskjold, der er der nogle farver, man bruger, og nogle farver, man ikke bruger. Og desværre bruger man helst ikke pink og orange. Okay. Og lilla. Okay. Men til gengæld bruger man sort, rød, grøn og blå. Okay. Og så tænker du sikkert, jamen hvad med hvid og hvad med gul? Ja. Ja, og inden for våbenskjold, der kalder man det faktisk for metaller, fordi vi leger, at det er guld og sølv. Okay. Så hvis vi skal lave sofaskolens våbenskjold, så må vi jo vælge, om det er lavet i guld eller sølv. Og det er jo lidt sådan mærkeligt, fordi jeg har jo valgt at sætte gul og hvid på. Det er også okay. Ja. Ja, ja. Fordi det er sådan nogle nemme farver, der symboliserer guld og sølv. Og sofaskolens elever, de har valgt, at vores våbenskjold, det skal være i guld. Det er fantastisk. Og jeg har ikke nogen guldfarve, men jeg har en gul farve. Okay. Så det bliver det altså. Ja. Og så skal der jo, det er jo metalfarven, vi har valgt nu. Nu skal der også nogle andre farver på. Og der kan I også få lov at bestemme derude mellem de fire sådan grundlæggende farver. Ja, ja. Ja. Og det kunne være sort, rød, grøn, blå. Og de er lidt lige fordelt. Ja, det må man sige. Ja, der er lidt flere. Kommer der alligevel en vinder af en blå slags? Ja, der er blå fører. Så det kan være, at vi skal have et gult og blåt våbenskjold her i sofaskolen. Ja. Og hvad skal der være på det her våbenskjold? Altså, jeg kunne jo ikke lade være med at få nogle idéer, da jeg sad derhjemme, så jeg har skrevet nogle ord, som I kan vælge mellem. Og du har 100 point at dele ud, og så kan du give point til det, du synes, der skal være på sofaskolens våbenskjold. Ja. Okay, der skal være en sofa. Helt sikkert. Kan du lave et våbenskjold med en sofa på? Det kan du tro, jeg kan. Okay. Skal vi have noget mere med også? Ja, altså, prøv lige at se, der er der en rigtig herlig tor her. Hjerte og computer ligger også ret højt. Ja, så bliver det nok et hjerte, ikke? Okay. Ja. Så noget sofa og noget hjerte på våbenskjold. Jamen hvis du tegner lidt derovre, så følger vi med her. Og så kan jeg lige fortælle, at når I konstruerer noget, så bruger I det, at I kan nemlig lave et våbenskjold i GeoGebra derhjemme. Så kan I bruge det, at I kan lave en figur, og så kan I flytte den, sådan så den samme figur er der flere gange. Eller I kan dreje den.
Eller I kan spejle den, sådan så det bliver spejlvendt. Så det er nogle gode matematiske konstruktioner, du kan bruge. Og hvordan kan du se, hvad jeg har gang i? Ja. Jeg synes, det ser meget symmetrisk ud. Det må man sige. Ej, det er jo fantastisk. Så fik vi altså både sofaen og hjertet med. Ja. Og så står jeg lige og farvelægger lidt. Fordi så synes jeg, vi skal høre, om Mie hun er derude. Fordi jeg har en til gæst til jer. Har vi Mie? Ja, det har jeg. Mie, du er jo ekspert i visualisering, for at sige det med et flot ord. Mm-hmm. I at tegne. Ja? Kan vi høre, Mie? Vi kommer sådan lidt hakket igennem. Jamen, det er godt. Jeg kan høre dig. Og så håber jeg, at børnene derude også kan høre dig. Mie, det du laver, det er jo, at du viser, hvad folk tænker ved at tegne det. Mm-hmm. Og jeg tænker, at våbenskjold, det er jo bare sådan nogle enkle symboler. Ja, det kan det godt være. Jeg har faktisk, mens jeg har siddet og hørt sofaskolen her til morgen, prøvet at lave mit eget. Kan I se det? Nej. Det er en indjørning. Er det dit våbenskjold? Ja, det er mit våbenskjold nu. Fantastisk. Og så satte jeg et hjerte på, sådan, så det ikke var helt symmetrisk. Ja. Og hvis nu, at man ikke kan tegne, kan man så godt komme til at lave et våbenskjold? Ja, det kan man godt. Hvis man kan tegne en firkant, og nogenlunde også lave en cirkel, så kan man faktisk tegne de fleste ting. Okay, for vi har jo altså nogle af eleverne herinde, der ikke rigtig synes, de kan tegne, så jeg synes, vi skal hjælpe dem lidt. Og det håber jeg, du vil være med til. Så kigger jeg lige over på tegnebord. Ja. Jeg spørger lige eleverne nu derude, hvad de synes, at du skal tegne. Og det, I skal svare, det skal jo være noget, I godt kunne tænke jer at have på jeres våbenskjold. Så hvis du nu skulle lave et våbenskjold for dig eller for din familie, hvad skulle der så være på det? Hvordan vil man kunne se, at det var dit våbenskjold? Og nu er det lidt spændende, for det er første gang, at vi prøver det her, at I kan skrive ind til os. Og så kigger jeg lige op og ser, om der kommer nogle ord ind. Måske gør der. Måske kommer der nogle ord ind. Altså, og ellers, Mie, hvis man havde et kæledyr, ikke? Hvordan tegner man så et dyr? Kan du sige noget om det? Det kan jeg godt sige. Har du et kæledyr, Josefine? Altså, jeg har engang haft en kat. Ej, ja. Hvordan tegner man en kat? Må vi ikke se det? Hvordan man tegner en kat? Ja. Jo. Og det var en sød kat, går jeg ud fra. Mm. Så den må godt være lidt cute. Mm. Ja. Så kunne det være, at man tegnede et trekantet ansigt. Mm. Så er det to trekanter på toppen. Mm. Og hvis den er så sød, så har den måske meget store øjne. Mm. Den ser sød ud. Sådan her. Det er bare hovedet, men der behøver heller ikke at være så mange detaljer på. Nej. Hvorfor er detaljerne ikke vigtige? Jamen, fordi hvis man skal tegne hurtigt, og tegne noget, som folk meget hurtigt forstår, så behøver man ikke så mange detaljer. Altså, det kan godt være, at det ikke er den mest sådan, naturlige kat i verden, men man kan godt se, at det er en kat. Mm. Den kan godt få lidt flere knurhår, og den kan sikkert også få lidt pels på alt muligt andet, men den er jo meget fin til at putte ind i et våben. Okay, Mie, der er over 150 af vores elever, der har stemt på, at de godt vil se, hvordan man laver en unicorn. En unicorn, okay. Og nu skal vi bare lige være enige om, at en unicorn er ikke det samme som en alicorn. En unicorn er en hest med horn i panden, ikke? En unicorn er en hest med horn i panden. Har den vinger, så er det en alicorn. Jeg har en alicorn-ekspert derhjemme på 7 år. Men vi kan sætte vinger på bagefter. Ja. Jeg tror, jeg vil sige, at jeg vil starte med måske sådan lidt trekantet ansigt. Sætte en hals på. Mm. Og så vil jeg lige huske at sætte det der store horn på heroppe. Ja, så får den altså, søde op. Må jeg sige noget, Mie? Ja. Hvis du stoppede nu, så vil jeg faktisk allerede vide, at det var en indjørning. Ja, og hvorfor vil du vide det? Jamen, jeg tænker, at det er noget med, at hvis man bare tegner det vigtigste, altså kendetegnet, mm. så er det nok. Det er det nemlig. Ja.
Så den her kunne måske lige få nogle ører, bare sådan, så man ikke troede, at... Ja, det ved jeg ikke, om det blev meget bedre. Men jo, det kunne faktisk godt være et hoved af en ene. Ja. Nogle gange, når jeg tegner, så kan man ikke se, om det er en hund eller en hest. Så hvad er forskellen på en hund og en hest? Fordi der er nogle af eleverne, der gerne vil se, hvordan man tegner en hund. Ja. Så kan du lave en hund til os? Jamen, altså, hun er jo normalt mindre, og så har den måske en lidt anden form på hovedet. Hvis vi nu skulle tegne den fra siden af os, så ville jeg måske lave den sådan, have lidt mere sådan firkantet hoved. Ja, men det er jo fantastisk. Altså bare den næsen kom på. Så kan man simpelthen bare skrive bog. Sådan. Så ved jeg jo, at det der, det er en hund. Jeg synes, det er helt fantastisk at se, hvor nemt der kommer til at være forskel på en hest og en hund med, ja, med dine få streger. Ja. Det er jo helt skønt. Altså nu skal vi lige se den sidste, fordi vi vil godt lige se, hvordan man tegner en and. Jeg ved ikke, hvorfor at der er nogen af sofaskolens elever, der skal have en and på deres våbenskjold, men der kan jo være mange grunde. Det er fordi, de både er søde og de smager godt. Så jeg tror, jeg vil tegne en cirkel. Og en hals måske også. Så er det i hvert fald hovedet, ikke? Hvis man så også kan lide kroppen, så vil jeg måske lave en dråbeform og en anden dråbeform. Mm. Det er simpelthen fantastisk. Altså, hvis jeg skulle lave mit våbenskjold, så skulle der være hygge på, fordi jeg kan rigtig godt lide hygge. Yeah. Men Mie, hvordan tegner man hygge? Ja, det ser jo ikke sådan rigtig ud af noget, så bliver jeg nok nødt til at spørge dig. Ja. Josefine, hvad laver du, når du hygger? Ah, okay. Når jeg hygger, så spiser jeg popcorn. Ja. Hvad gør du? Spiser du popcorn? Jeg spiser popcorn. Ja. Popcorn, det er jo en hel masse sådan halvcirkler. Mm-hmm. Nogle små skyer. Mm. Dem kan man jo lave mange af og fordele ud over sit våbenskjold. Så hvis man kigger til film samtidig, så kunne man måske tegne den der beholder, man får i biografen. Sådan her. Ja. Så hvis nu er der sidder nogen derude og skal tegne et eller andet lidt kompliceret, altså hygge, så skal man finde en ting, der viser det. Ja, man skal spørge sig selv, hvis jeg godt kan lide morgenhygge med familien, det kan man jo ikke se, og det ser jo ikke ud af noget. Så skal man spørge sig selv, hvad jeg kan lide ved det. Ej, jeg kan godt lide at sove længe. Så kan man tegne et ur, der står på klokken 11. Eller man kunne tegne sig selv, der sidder i sengen med morgenmad på sengen. Så vi er ude i nogle symboler? Ja, man skal spørge sig selv, hvad er det, jeg gør, som jeg godt kan lide? Altså, hvad er det der morgenhygge, det betyder? Tusind tak, Mie. Det var så lidt. Det var simpelthen fantastisk. Nu skal vi lige se sofaskolens våbenskjold herinde. Og det blev jo færdigt herovre, og det var jo de farver, som I valgte. Og så er det en sofa og et hjerte, som simpelthen er kommet ind i et våbenskjold, og nu er det sofaskolens våbenskjold. Og det er jo ikke en hvilken som helst sofa. Her betyder sofaen også noget. Den betyder nemlig sofaskolen, og hjertet, det er jo, når der er noget, man godt kan lide. Mm. Og vores elever skal jo i gang. Du skal i gang derude. Vi har lagt tre opgaver ud, du kan vælge mellem. Du kan konstruere dit skillerhus. Og på det skillerhus, der er her på skærmen bag os, der er der faktisk også et mærke på, som er ret symmetrisk. Det er dronningens mærke. Ja, altså hendes M2R for Margrethe den anden, og R'et er latin og betyder dronning. M2R. Okay. Så hvis man nu hedder Trine, så kunne det være, at der skulle være et flot T på. Ja, et flot T, og hvis man hedder Trine Poulsen, TP, så skriver man det så flot, man kan. Så det er den ene opgave, du kan vælge. Du kan også vælge at lave dit eget våbenskjold. Det kan være din families våbenskjold. Og så skal du lige bruge nogle af de ting, vi har snakket om. Sådan, hvad skal der være på det, og hvordan kan jeg lave det enkelt? Og så skal man jo følge reglerne. Må vi ikke lige høre reglerne for et våbenskjold igen? Jo, brug helst farverne sort, grøn, blå, rød og to metaller, guld og sølv. Dem maler vi gule og hvide. Mm. Og så kombinerer du det, så du helst ikke blander farverne sammen med hinanden,
men hele tiden veksler, som jeg har gjort her, mellem et metal og en farve, altså mellem gul og hvid, og nogle af farverne. Så bliver det rigtig flot, så kan man også bedre se det på lang afstand. Mm. Og det er jo lidt vigtigt, at man kan se, hvad det er. Ja, man skal kunne se, hvad det er. Mm. Så kan du også vælge at designe dit eget flag, og det kan jo være et flag med mønstre, eller det kan være et flag, hvor du bruger ligesom dronningen, sådan våbenskjoldet inde i flaget. Ikke? Du kan lave det på papir, eller du kan lave det i GeoGebra, eller hvad du nu ellers har af smarte design- eller tegneprogrammer. Ja. Ja. Hvis du nu skulle vælge en af de opgaver, er der så en af dem, du har mest lyst til at lave? Jamen, jeg bliver så inspireret til at gå hjem og lave mit eget flag. Ja. Og man skal give sig selv en udfordring nogle gange. Ja. Ikke? Så det der med at lave et flag med en telefon på, det har jeg simpelthen aldrig set før, så det går jeg hjem og laver. Jeg gør det simpelthen. Jeg håber simpelthen, vi kommer til at se nogle af jeres flag inde i SofaTube. Det er vores afleveringskanal. Jeg vil elske at se nogle af de her flag. Og vi kan se, at der er nogen, der vil lave et flag af eleverne, og nogen, der vil lave et våbenskjold, og nogen, der vil lave et skillerhus. Der skal man konstruere lidt i papir og bygge det. Mm-hmm. Og inde på sofaskolen.dk, der er der sofa-chatten, hvor du kan bede om hjælp. Og nu er der jo altså sket det helt utrolige her, at få minutter i at timen slutter, der kan jeg se Aslak herude i horisonten komme løbende ind. Så vil du ikke gå ud og hente ham? Jo. Tusind tak, vil jeg lige sige, inden du smutter. Det var fantastisk. Jamen, det var en fornøjelse at være her. Og tak Aslak. For vores våbenskjold. Er du her? Og delen der, Aslak. Josefine. Velkommen tilbage. Tak skal du have. Med hele selfieudstyret og sådan noget. Det er, hvad jeg har rendt rundt med ude i København, hvor der er altså flag rigtig mange steder, men stadig ikke så mange mennesker på gaden på grund af coronanedlukningen. Ja, ja. Hvad synes du om Anton, der har tegnet Sofaskolens våbenskjold her bag dig? At det har han gjort, mens efter jeg Han har simpelthen tegnet Sofaskolens våbenskjold. Det er da smukt. Og eleverne derude har bestemt, hvad der skulle være på det, og hvilken farve det skulle have. Ej, det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Og vi har jo holdt reglerne for våbenskjoldet, sådan så at det er guld og blåt. Det er ikke blandet med alle mulige farver. Og de støder ikke op til hinanden? Nej, der er alle mulige regler for våbenskjoldet. Og det kan ses på afstand. Ja, det kunne jeg faktisk godt, da jeg kom ind deroverfra. Det er jo godt tip, det der med at tage våbenskjoldet på afstand. Ja. Sådan tage 5 meter væk fra den, der skal kigge. Altså ikke kun på grund af corona, eller ikke på grund af corona, men så kan man teste, om man kan se motivet. Ja. Om det er blevet tydeligt nok. Ja. Nu skal I gang derude med dagens opgaver, og jeg har ikke nogen klokke, så den har jeg jo. Ud, men du har simpelthen klokken med i lommen. Ja. Er det på tide? Jeg synes, vi skal ringe ud. Okay, ja. God arbejdsløst.